Hvor skal vi hen, Martin? Jeg ved det ikke lige. Jeg har altså ingen idé om, hvor vi er, så jeg tror ikke, du skal filme. Skal vi... Jeg må lave et eller andet mani. Lige hernede, et eller andet mani. Ja, men det er bare sådan generelt. Hvorhen, siger du? Martin, har du noget insane gibberish til os? Vi skal have nogle café-tricks. Nogle flere café-tricks. Gibberish. Et bunny hop, tire grab, slap. Yo. Ja. Manhandling. Jo. Okay. Skal vi lande rundt egentlig? Er det en option? Det er bare ekstra flavor. Jo. Læft er jo ude daglig. Ja. Cirkus. Okay. Jeg ramte ikke så. Yo! Hvem fik et axe? Axe, det gør jeg. Men det er lidt fedt, ikke også? Jo, det kan noget. Det er lidt exhibit. Ja, det er lidt exhibit. Vi kører lige en stilling. Martin. Jo. Han er ingenting. Jeg har B. Jeg har B i K. Bæk. Det har jeg vel også. Ja. Jeg har også bæk. Okay. Bæk. Videre! Vi skal hen i bunden af hesteskoen og lave et lille gavel op. Yes. Yes. Det sagde du ikke lige. Yes, vi skal gap. Vi skal komme ned af hesteskoen her, sætte af på den her lille rod. Og så skal vi lande ned af bagsiden af den her pukkel. Jeg kan lige tælle, hvor mange meter. Og der er, vi kører ikke noget case eller noget. Det skal altså være clean. Det skal være clean. Giv fat det. Vi kører... Jamen, det er for meget det. 1, 2, 3, 4, 5. Hvis vi er generøse. Den er cirka en skuehøjde, er den ikke? Den er cirka en skuehøjde. Fint. Og kæft, der skal hives og blødes og rykkes og... Så er den lige tredje, der ligesom træder. Oh my god. Uæh! Junkersen. Junkersen er den, der har... Du er mest på spil lige nu. Fordi Junkersen, han har... ingen mollikans. Og han har kun ét bogstav tilbage. Wow. Ja, det. Den er altså lækker, den der. God stil der. Det er fedt. Nej, kæmpe advokat. Yes, kæmpe advokat. Mulligan. Jungersen. Jeg er ude. Out. Du har ikke Mulligan. Nej, det er rigtigt. Martin. Mulligan. Ja, der kommer han. Yo! Rigtig flot. Er du clean? You're mucho cleaner. Nu filmer vi. Jeg har aldrig filmet. Okay, vi har Nå, skal vi filme her? Vi har lidt status. Tavlen. Jeg er ude. Tavlig.
og Jungersen. Okay, jeg har B stadig. Jeg prøver igen. Jeg er også på B. Bobby. Jeg tabte ikke. Så jeg er på Bæk. Bæk. Jeg er på 0. Ja, du får stadig ingenting. Men, shit. Men, men du har brugt din mulle. Men jeg har brugt min mulle igen. Ja, ja, ja. Nu er det min tur til at call. Pick up på Ole Kvarten. Så følg med. Sponsoreret af en call med. Hvad er så, Mads Bo? Jeg ved ikke, hvad der er sket, men min cykel er død. Fordi min ear er sådan rimelig fucking meget løs. Min challenge er at have lige så godt jul som mig. Jeg vil gerne låne dit bagøre, Rasmus. Det er bogstaver for det her. Bogstaver for det her? Det er næsten. Det er reservedel jo. Du møder op. Nej, bro, jeg synes, the judge skal være... Sylle, hvad siger du? Hvad skal det koste? Ja, det er bogstaver. Det er en del, man skifter. Det er et bogstaver, ja. Helt sikkert. Okay, Mads Bo, du får sgu et bogstaver for det her. Du har to nu. Et for at komme for sent, og et for at skifte baghjul. Ja, det var faktisk sådan. Prøv, du ender bare med at... Du har ikke fejlet nogen tricks faktisk. Du ender bare på... Det er bare teknikaliteter. Du taber på. Lige om lidt skal vi ned og blive bremser. Ja. Jeg caller en lille gap herop. Så man sætter af her. Og lander deroppe. Vi skal lande helt præcist lige... Eller efter et eller andet. Herop. Wow. Det var fedt. Jo, pænt fedt. Det var faktisk fedt, nej. Sådan. Oh my god, hvor sølv. Hvis du har en blind nose lige nu, med spurgt. Oh my god! Oh fuck, han burbled her, mand! Godt nok, vi fortsætter her på Ole Kvarp, Olen. Så vi går op på toppen, og der er et... hold nu kæft, jeg står og taler. Nå. Ej, mand. Kæft, kameramanden kan ikke engang holde det together, altså. Og det er forresten klogt. Nå, okay. Bobby, hvad siger du? Vi går op på toppen, der er et hul, som vi skal hoppe over. Shit. Det lyder som fredag aften. Ja, også. Ja, kæmpe hul. Hopper du over hullerne? Ja. Undskyld, skal vi ud og finde nogle huller? Nej, nu skal vi tale. Så snart vi er færdige, så kører jeg mod dig. Okay. Klar? Ja. Okay, så min challenge det er, at vi skal hoppe over det her hul her. Vi er på toppen af Ålekvappen og Ålen. Men det har vi jo alle sammen gjort for køreretning. Så vi skal selvfølgelig gøre det modsat køreretning. Okay. Wow. Jeg kan godt lide, at du siger, at det er en selvfølge, at alle har gabbet derfra og dertil. Okay, fuck, det er vildt, synes jeg. Yo! Yo! What? Fair. Holy shit. Det er jeg kunne forestille mig. Oh! Oh, kæmpe axe. Axe. Ja, seriøst Martin tager, så er den også X. Nose, sådan til nose press hen over den første table. Manny hen over den i gabbet der imellem. Og så nose tap den sidste også. Wow. Okay, det skal vi nå se. Double, er klar. Jeg ved ikke, om jeg kan. Det, jeg håber altså ikke, han får den der. Det er fandme svært. Jeg føler, at der er lige så stor chance for, at han gør det der, som jeg håber. Det var også 70-30. Hvad er det, du har, Mads? Jeg har B-I-K. Hvad har du? B-I. Og han har? B. Nej, kun B. Oh. Han har kun lige fået et B, ja. Oh. Jeg er satsen glad for, at du ikke landte den, må jeg så sige. Men så er det min tur, og vi skal bare lige... vi skal lige lidt længere ned af Ålekvappen, ned i bunden der.
Gap den her, og så IT den. Det virker sådan lidt farligt. Der er taktik herovre. Se du. Kæmpe taktik. Taktikken er, at vi håber på, at Frederik lander det. Ja. Okay! Dude, hvorfor sætter du ikke bare whip ind i træet? Der skulle ikke easy, der kunne jeg godt mærke. Nej. Nå, jeg caller, at vi whipper ind i træet. Du kunne have blevet blind. Så siger jeg one foot på den der. Okay. Han er ligeglad. Okay! Det var fedt. Skal du hoppe? Åh! Åh, på det der hop! Der er den. Yes, bro. Hoppet den uden at være klikket i stedet for. Det er faktisk også lidt credit for. Bob kan gøre det. Jeg smider min mulligan. Er det rigtigt? Fuck ja, Jeppe. Okay, inside. Altså, god fart, ikke? Så er ikke hans one foot. Jeg så den. Hvad siger vi? Jeg så den. Det har lige været Mads Bo, og Bob er ude, så det er vel Martin, faktisk. Det er mig. Ja. Og det er også tilbage. Ja. Så jeg vil sige, modsat af sex, så holder jeg meget længere i den her konkurrence, end jeg nogensinde har troet. Den her table, vi snakker om åbenbart, ja. Så kalder vi noget 360-værk. Så for the sake of competition, I would like to see the 360. Men jeg har faktisk lyst til det. Lad det lige sådan trump. Fyr de sage, fyr det er competition. Og så hop på cyklen. Jeg kalder på fødder. Det er satte mig lang tid siden, jeg har lavet sådan noget lort her. Jeg laver en tire grab til ET, som vi lavede, da vi var i Barcelona i 2015 eller sådan noget. Også her. Ja. Altså, det er virkelig et småt hop til at gøre det på. Jeg hader. På Martin. Ah, du skal tjekke meget lort igen. Ja. Det er sygt meget lort igen. Du skal også til at søge om rettigheder til, jeg kalder på dig. Okay. Den var faktisk så hurtig, jeg ikke så. Jeg snakker lige. Jeg lægger lige sådan. Kæft, man er bare så nervøs. Kæft, Frede, han var en idiot, fordi han vandt det der, mand. Fanden. Kæft, jeg skal lige vinde. Er det egentlig okay? Ja, den er egentlig okay. Kæft, mand, de hæver på mig. Shit, mand, så bliver jeg nødt til at gøre det. Jeg skal fandme vinde over Martin, jo. Altså. Martin op for slet og strand. Han skal ikke vinde over mig. Jeg skal Frede heller ikke for den sags skyld. Jeg er jo den hurtigste på en Santa Cruz i Danmark. Og den bedste trigger, i hvert fald. Nu kører jeg fandme. Dropper fandme i, mand. Kæft, jeg skal den. Manny er lige hjemme i Stines. Jeg bliver nødt til at bruge en mulligan på den her. Nej, du har stadig en mulligan? Ja. Fuck! Han har en mulligan! Nej! Okay. Tak for game. BIKE. Så står den. Du er også på BIK nu? Ja. Men det er din tur, så du kan bare smide mod, jo. Hvad er det, du kalder på den table her? Jeg kalder... På... Hold nu. Jeg kalder en 180 til fakie, og så... Ja, rollout eller halfcap ned i. Jo. Yes! Okay, men jeg skal jo kalde det eller nu. Sidst jeg lavede no-footer på den der, så gik det bare fucking galt. Jeg bare sygte det også. Så synes jeg, at du kan gøre det igen. Åh,
What? Oh my god. Thank god. Wow. Satan, tror jeg. Satan. Jeg tror ikke, jeg har lavet sådan en i 10 år. Ja. Det er sådan en old school trick. Jeg elsker sådan noget. Det er jeg sgu ikke lavet i 10 år. Altså. Den her eller... Så. Jeg tænkte på et eller andet, måske noget med at sådan blande i manual, og så holde den ind i svinget. Eller noget. Oh, shit, så ryger jeg herude. Altså. Men det er bare sådan lige... Altså, jeg vil sige, mit eneste håb, det er bare, at han ikke lander den nu. Fordi jeg kan ikke køre... Det er den måde, du vinder. Jeg kan ikke vande i, for et godt ord. Altså, det er heller ikke for et dårligt ord, faktisk. Faktisk, jeg overhovedet ikke, Manny. Nej, han skulle egentlig bare have lavet den lidt kortere. Hvad var det? Altså, du var ikke forbi stuben. Du var ikke forbi stuben, i hvert fald. Nej. Men altså, du lignede, du landede i en solid en, men ja, ikke forbi. Ved I hvad? Så kalder jeg den sgu. Så gør jeg den sgu. Bonnie T-Bug, dog. Det tror jeg godt, du kan. Jeg kan godt lide, du er så entusiast, Jørgen. Seriøst? Var det bare et barhump, eller hvad? Skal vi have et replay? Hvad fuck? Det kunne jeg åbenbart ikke. Hvordan kan jeg fuck det op? Ja, det var sådan lidt, jeg havde lige om startet. Holy shit. Nå. Jamen okay, så er det din tur. Ja. 100? Er det ikke sådan... Jo, så hvad? Så... Der er en chance for, at vi begge endo til fakie, og så roll out med en slider i. Ja. Endo til fakie. Den gik lidt i stå. Ikke engang dumt. Nej, jeg tror sgu, jeg prøver en... op på 180. Det er sidste forsøg, så du har en til. Jeg har en til, så. Kørte vi ikke med det tilbage ved næste dag? Det synes jeg også. At man havde dobbelt forsøg. Ja. Jo, jamen, jeg vil, det skulle vi. Jeg vil sige, den er cool nok. Det godtager vi fandme til. Det hedder en foot jam. Ja. Bare op foot jam og fake roll up. Så jeg tænker, at vi kører derhen og roll up tilbage. Ja. Er det sådan en proper foot jam? Wow. Oh. Nej. Var det der? Har du ikke et forsøg mere? Så? Jo, det var den sidste. Det var sgu det, drenge. Jeg tager et E på den. Vi er BKI, vi er done. Vi er god. Godt spil. Sat med, det har været en mixet en, synes jeg. Ja. Jeg er ikke tvivl om, at Frede han er helt klart også en jibber. Sgu ikke. Jeg kan åbenbart ikke performe under pressure. Tak fordi I så med. Hvis I er med efter det her, der nok bliver en time lang video. Hygge jer. Følg os alle sammen på det. Tag ud og spil bike selv. Det er mega fedt. Som I kan se, så pressede vi lidt vores grænser, pressede hinandens grænser. Man får lidt nærmere på nogle gange. Man bliver kreativ. Det gør jeg i hvert fald. Og man bliver kreativ. Det er fucking fedt. Ud og spil bike. Og vi ses. Vi poster reglerne hernede nu. Nå, ja. Se en video her med Frede på en stigmata, og se en video her.